sidste 2 maps, vi har spillet, der har vi bare lige spawnet på en svampe. Ja, det var godt nice. Så er det lidt vildt, hvis vi spawner på siden af den igen. Ja, så er det måske bare et eller andet, der er meningen. Men jeg har også lavet nogle bruger, hvor de ikke er kommet, og så hver gang jeg er sammen med mine venner, så men vi håber, der sker noget godt. Ja. Vi kommer nok også til at lave en Battlefield 4-video. Ja. Hvor vi spiller multi og sådan noget. Ja, og nu starter vi lige med lidt stille og roligt. Ja. Og det er på PlayStation 3, hvis det ja, PS3. Ja. Det tager lidt tid. Hvad sker der? Så se, hvad den lige lavede. Nå, men I kan skrive i kommentaren, hvis der er nogle videoer, I godt kunne tænke jer. Nogle random videoer. Ja. Eller... Så er vi begyndt. Ja. Hvor er du henne? Ja, og er det med? Hvor er du henne? Okay, det skal sige, jeg er den nederste, og så ham den anden der. Det er ham. Den anden. Hey, skal vi ikke der? Hvor fuck er du? Du der var. Okay, du bliver lige her, mens du kan lige lave sådan en lille slags firkant, hvor vi kan bygge et hus. Hey, fuck nu, ikke? Okay, du bygger hus. Ja. Du kan lige lave sådan en grund der, hvor området skal være. Hey, what the fuck? Kom væk. Okay, du skal lige lave det der. Skal det ikke være der? Skal du gøre Ja, der. lige her? Ja, det gør det. Er det tæm? Nej. Okay, jeg går lige lidt ned. Hvorfor? Måske er det tæm. Ej, vi var jo heldige med ingen svampe. Altså svampe, de er heller ikke særlig gode. Hvad bruger man dem til? Hvad bruger man det? Der er jo bare svampe. Det er sådan nogle kedelige køer. Som bliver ved med at teabag ind. Vi sutter totalt. Det er irriterende. Ja. Og klampe også. Mest klampe. Kan du ikke slå musikken fra? Ja, det er mega irriterende. What the fuck? Audi. Nej. Musik. Er der ikke en nemmere måde, man kan gøre det, hvis man bare siger tyk? Ja. Lyde, det skal heller ikke være. Ej, jo, 50%. Fuck, det er 100. Vi er ikke bange for nogen lyde. Jeg skal lige være helt sikker på, at Kun nogle lyde. hvis det er sådan nogle... Så er det kraftigt muligt. Okay. Ej, jeg gider ikke arbejde med kakaobønner igen. Nej, det Så har jeg aldrig fri. er bare tage dem for sikkerheds skyld. Vi kan lave fucking... Du må selv tage dem. Ja, du står lige ved... Wow, What the hell? okay, det tror jeg nok, vi skal vide. Lort, der er jo jern, så højre. Okay, jeg skylder mig lige lave en hak. Har en krisepas. Lige præcis. Stak. Fald ned. Ikke fald ned. Ikke fald. Hvad fuck laver den for vel? Så er der bacon. Der er bacon dernede, hvis det er. Fuck er du? Og der er snart menneskekød af. Har du sipskud? Altså, hvor skal vi bo? Det gør vi det her. Ja. Vi skal bo med sådan en sø ved siden af. Vi skal Ja, her. fisk. Her, det skulle da ret nice sted, fordi så er den der oppe på den anden side, og så Så bygger vi lige sådan en nice hus her. Ja, okay, du Og så- får lige træet. Så laver vi lige sådan en bro herude. Du får lige træet. Hvorfor det? Du skal bygge, mens jeg miner. What the fuck? Ja, okay, godt lige det træet. Så der. Boom. Og jeg har lige brug for 3 stykker. Så må du have ret nogle præg. Fuck. Sut. Hey. Det var 6. Det var 2. Det var 6.
Nej, skal jeg hoppe eller ej? What the fuck? Spændende. Wow, der var en kylling. Ups, mit sprog. Det kommer til at ske igen. Okay, tør jeg hoppe? Ja, det gør jeg. Woohoo! Fuck. Fuck det. Hvad havde du i den hånd? En pickaxe. Pickaxe. Du sagde det forkert. Pickaxe. Du sagde det forkert. Pickaxe. Hey! Hvor fuck er du? Der var du. Så gemmer du dig bare, mand. Det er ikke okay. Jeg har lyst til at drille dig, kvælde dig. What the fuck? Okay, nedvand. Pluk. Sip, lad være med at Jeg vil Sip, have... nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Har vi ikke lige et klip? Nej, jeg gør det selv. Okay. Jo, jeg kan. Så holder du lige derovre som ninja. Ja. Og så lige derovre vandet. Pluk. Og så lige herned og tager alle sine ting. Ej, det var det, jeg skulle til at gøre, altså. Fordi jeg havde gjort det med det samme, ikke ligesom dig, jeg bare sådan. Tag nu til jord. Jo. Du har brug for jord. Brug for jord i livet. Okay. Hvor fuck er min pickaxe? Nej! Jeg har mistet min pickaxe. Jeg er lige glad. Jeg ved godt, det hedder en pickaxe. Pickaxe. Ja, okay. Dick. Pickaxe. Pickaxe. Så. Sut med dut eller smut. What the fuck? Så er det snart. Det er ganske almindeligt. Og det er ganske almindeligt junglesejler. Jo. Okay, men I kan også tjekke vores venners kanaler. De ligger i beskrivelsen. Ja, det skriver vi til jer inde i chatten, hvis I... Og tjek. Hvis ikke I faktisk subscribe dem. Så shooter vi jer. Okay, det kan godt være, at vi ikke gør det, men måske noget deromkring. Noget i den stil. Ja. Nej, så er der kul og alt muligt sut. Jeg kan ikke få det. Okay, fra nu af, der siger vi ikke altid, der kan. Okay. Okay. Det er normalt. Sut. Det er normalt. Jo. Don't you dare. Wow! Hvor lang tid skal vi egentlig optage? Det ved jeg ikke. Vi skal jo lægge 2 EP's ud efter hinanden. Nå ja. Gris, du får hævn. Nej, Hævn, hvad fuck den gjorde bitten der, eller? nej, den hoppede ned. Hopper den ned for at overleve, og så dræber den? Nej, den slog sig selv ihjel. Hvordan fuck kan den så være live? Ha! Nam nam. Ja, en kylling med et æg. Kan du flyve? Kan du flyve? Ja, okay, en kylling. Ja. Den kunne bare ikke flyve hele vejen til. Uden et slat i røde maling. Ej, hvad betyder det? Ej, det blinker. Prøv lige det. Hey, du, ham der, Karl, hvad fuck hedder han? Ham der så det der land der. Man kan se det derude. Man kan se lidt af det. Eller er det bare... Nej, det er enden af verdenen. Det er det ikke vel. Hvordan ser det ud? Sådan her. Nu kommer enden. Er I klar, guys? We're gonna see it. Nu kommer enden. Den
er derude ved den der ende. Er det en? Men nu skal du ikke svømme med. Nå, vi kommer så igen. Hvad gør det der? Jeg tror, det er enden. Kom nu, sig nu, det er enden. Hvorfor skal det være inde? Det er jo bedst, at det... Det er fordi, at på Playstation og på Xbox, what the fuck? Det er der sådan noget, hvor det bare er vand sådan helt ud, og så er det bare et sted, hvor det bare stopper. Fuck, så skal jeg hænge mig tilbage. I don't come. Okay, hvis jeg rammer dig med den her, så er det super. Signer klask i fjæs. Vi kommer sådan. Jeg griber den! Ved det godt, men det er for sent nu. Vi skal have trappen. Og du skal til ud og hakke noget træ. Vi prøver at komme tilbage. Hvis jeg altid har fundet det. Dig, find hjem. Skal vi lige strække ud? Skal vi ikke sige, at vi stopper videoen for lige nu, og så vender vi tilbage. Please subscribe eller like. What the fuck? Please subscribe eller like, eller comment eller andet.